Velkommen til Absurdistan. I dagens program forsøger vi at lancere den mest eksklusive kildevand i Danmark. Og her er den så. Det her vand, det er simpelthen fordampet og så genskabt for at få det så rent som overhovedet muligt. Man smages. Ja. Og vanen tro smutter vi også en tur på den røde løber. Gustav, filmen hedder Beautiful Creatures og handler om en masse smukke unge mennesker. Er det et ironisk statement, at du er dukket op? Velkommen til. Hej og velkommen til Absurdistan. I ved, hvad jeg hedder, og det er Jesper. I Danmark, der kan vi jo sagtens drikke det vand, vi har i hanen. Alligevel så køber vi over 139 millioner liter flaskevand om året. Vi kender alle sammen det her som kildevand, men for det meste er det altså bare boret op fra undergrunden, ligesom det vand, vi har i hanen. Så det er grundvand. Ja. Og derfor så undrer det Christoffer og jeg, at virksomhederne skriver alt muligt andet, når de markedsfører deres produkt. Danskerne drikker for 2 milliarder kroner flaskevand om året. Vand er altså en særdeles lukrativ forretning. Derfor bliver der ikke sparet på de rosende ord, når vandbranchen reklamerer for sig selv. Absolut renhed fra hjertet af de franske alper. Parfumegiganten Calvin Klein har skabt denne unikke flaskeskønhed. Nyd den uspolerede smag af vand direkte fra kilden under egetræerne i skoven. Hentet dybt under den jyske hede. Fra en kilde, der har leveret vand til konger og dronninger i århundreder. Okay, så alle de her flaskevand, de har deres helt egen unikke og farverige historie. Spørgsmålet er så, kan vi få folk til at synes, at én vand smager bedre end de andre, bare ved at fortælle en unik historie om den? Vi hældte postevand på 5 af de her flasker og tog ud til Fields til en vandsmagning. Det er en vandsmagning. Det er forskellige typer af vand. Jeg troede, det var sprut. Vi er ude og lave en undersøgelse for vandbranchen for at finde ud af, hvorvidt folk rent faktisk kan smage forskel. Hvor kommer den derfra? Det her det er fra det vand under havet. Den er vildt dyr, fordi der er ikke særlig meget af det. Vil du prøve at smage forskellen? Jamen, det kan jeg godt. Ja. Vi skal næsten prøve at smage den her først. Og så i stedet for at prøve at smage de tre, så gå direkte til den der for at få den der wow-effekt, vi leder efter. Du smage den smager af jern. Ja, det kan jeg sagtens smage. Ja. Det kan godt være sådan lidt kras. Der er mange, der har vendt sig til det. Ja, det tror jeg. Ja, man kan godt mærke, at der er metal i. Ja. Hvis du tager springet helt op til mørbrand heroppe, så du kan smage det i en helt anden verden. Det er sjovt at tage springen. Ja. Hvad koster sådan en? Den koster faktisk $900. Det er jo millioner år gammel. Dengang var forurening slet ikke tænkt endnu. Det smager meget blødere. Folk i dag har sagt, at det var silke. Hold da op. Ja, det er noget. Helt blødt. Ja. Altså på tungen. Ja. Vi prøver vicepræsidenten først. Ja. Prøv ligesom at få den lidt rundt i munden. Ja. Det her vand, det er simpelthen fordampet og så genskabt for at få det så rent som overhovedet muligt. Man smages i det. Ja. Man kan faktisk smage meget forskel. Ja, det er sjovt, for man kan se det i dit ansigt. Jeg blev også lidt overrasket. Ja. Ja, den har ligget på egetræsfad i 9 år. Hold da op. Før den bliver, ja, det er ret vildt. Den smager frisk. Ja, men det bliver også mega frisk af at ligge så lang tid. I branchen kalder vi det her for jomfrutårer, fordi det er simpelthen så rent. Ja. Og det er det selvfølgelig ikke. Det er bare det vand, der er under havet. Den er faktisk lidt mildere, den der. Det er rigtigt. Den er helt god, hvis man er tørstig. Der skal du bare drikke det hele i et go for at få effekten af det. Du kan bedre lide den her. Ja, meget bedre. Ja. Kan du så ikke til gengæld mærke, at den er mere tørslugtende? Jo, det kan jeg faktisk godt. Det svarer næsten til et måltid at drikke sådan en flaske. Den er kun lige godkendt af Fødevarestyrelsen. Lige godkendt. Ja. Okay. Der er en lille bagsmag af et eller andet sådan. Ja. Den smager nærmest sådan ligesom sur ost, der har ligget sådan. Det er sjovt, det har vi faktisk hørt før om den i dag. Ja. Det kan jeg sgu ikke lide. Nej. Det er lidt en ung smag. Den er lidt edgy. Det er sådan lidt til den rige skater. Ja. Skateren, der har succes. Ja, det står så sne der så i. Det kan man slet ikke betale sig fra. Nå. Den bliver eksporteret fra Jumanji, og de har fuldstændig eksklusiv aftale på den. Ja. Nå. Ja. Det er simpelthen ren monopol. Det er sgu godt nok imponeret under. Så har jeg sgu fået lov at smage det. Tak. Ja, tak. Det var Ja, fedt. Ha' en god dag. Hej, lige måde.
Der var det samme postevand i alle flaskerne, men alligevel, jo vildere vandhistorierne blev, jo bedre smagte vandet. Og så er det, vi spørger, er der nogen grænser for, hvor eksotisk man kan brande en vand? Nej, og derfor så valgte vi selvfølgelig også at gøre det eneste rigtige, nemlig at lave vores egen vand. Og det er helt vildt, hvad den vand kan. Altså, vi er enige om, at vores vand den skal bare være meget mere, end alt det andet vand er. Ja, selvfølgelig. Altså, en ting alle de der vand skriver, det er, at det er naturligt. Ja. Den synes jeg godt, vi kan toppe. Ja. På en eller anden måde. Vi er ikke bare naturlige, vi redder naturen. Ja. Jeg kan huske, noget af det kommer fra den jyske hede, så noget der kommer fra Norge og Sverige. Hvad med, at vi kommer fra Nordpolen? Ja. Det er det reneste vand i verden. I hvert fald, eller vi er smeltet is fra Nordpolen. At vi drikker det vand, så vandstanden kommer ikke til at stige. Er det for dumt? Ja, men det er fint. Det er lige sådan, det er jo sådan, det er. Men jeg synes, vores vand er så rent, at det er helende. Ja. Du bliver rask af at drikke det. Hvis du er syg, så bliver du rask. Ja, så er det bare noget med, at vores flaske er grim, fordi den er så økologisk. Det er fordi, den er nedbrydelig i naturen. Den bliver transformeret til jord lige så hurtigt som frugt. Det er perfekt. Det er smeltis fra Nordpolen. Vi redder naturen, global opvarmning. Ja. Du bliver rask af at drikke det. Flaskerne er nedbrydelige i naturen på samme tid som frugt. Ja. Det er jomfruelige tårer. Ja, det synes jeg er rigtig fint. Hvad skal vi hedde? Altså, jeg har hele tiden tænkt, at det skulle hedde Kejservand, fordi vi arbejder hele tiden med Kejserens nye klæder. Kejservand er meget sjovt. Er det ikke det? Jo. Kejservand. Og her er den så. Den perfekte vand. Eller, der er jo bare postevand i. Men historien er perfekt. Produktet er i hvert fald på plads. Og nu mangler vi så at finde ud af, om den kan sælges. Hvad kan jeg hjælpe med? Det er en kop sort kaffe. Så ved jeg, hvad du skal have til. Kejservand. Har du hørt om den før? Kejservand? Ja, kender du den? Nej. Heller ikke via word of mouth? Okay. Det er bare en ny populær vand, der har en helende effekt. En helende effekt? Ja. Jeg vil gerne blive lidt latte. Kunne du så ikke tænke dig en kejservand til? Den er faktisk store, der er menneskehænder. Vandet det kommer fra smeltet is på Nordpolen. Okay. Det er det reneste sted i hele verden, faktisk. Det er super økologisk. Det er den reneste vand på jorden. Okay. Er du for en ren natur? Det føler jeg. Ja, ved du hvad, skal du ikke have sådan en her? Flasken er faktisk nedbrydelig i naturen. Okay. Derfor er det så ren. Ved I, hvad der er den mest tørstlugtende vand i hele verden? Kejservand. Det er kejservand. Det er den mest rene vand i verden. Man bliver mere naturlig at drikke. Altså, jeg tror, jeg starter med at holde kommentarer, til jeg kommer tilbage efter en kejser. Er det noget, du kunne være interesseret i? Ja, jeg prøver, at det er fint. Ellers tak. Det bliver nej. Ja, det bliver nej. Okay. Siger I 2 kejservand? 2 cappuccino. 2 kejservand? Cappuccino. Cappuccino? Okay. Jamen, I kunne ikke tænke jer en kaffe? Det var svært. Det kunne vi næsten have sagt os selv. Altså, det er jo klart, at der er ikke nogen, der gider købe en vand, de ikke har hørt om. Den er bare ikke brandet stærk nok endnu. Vi skal have folk til at længes efter kejservand. Vi skal have nogen til at stå inden for den. Og til at hjælpe os med det, inviterede vi en vaskeægte branding-ekspert i studiet. Henrik Byager, velkommen til. Tak. Hvordan ville det være rigtig smart at brande en kildevand, hvis det skulle være virkelig effektivt? Hvis man kan få folk, der har en profil, og som har et publikum til at anbefale ens produkt, jamen så har man jo fat i en meget, meget lang ende. Af 2 grunde. For det første, at det er billigere, for det andet, at der er større gennemslagskraft. Altså hvis vi ser sådan en Nespresso tv-reklame med George Clooney, og sidder og ser den i biografen, så ved vi jo godt,
at han har fået 40 millioner for det, og at han ikke nødvendigvis drikker Nespresso. Hvis vi sidder og bladrer i Vanity Fair, og der er et interview med George Clooney, og han så har en Nespresso-maskine stående, og han byder journalisten på Nespresso, så tænker vi, hold da kæft, han drikker Nespresso. Så forestiller vi os ikke, at der kan ligge en kommerciel aktion bag det. Altså, at der er nogen, der kan bryde ind i folks private liv og få dem til at gøre ting. Men det er der. Så hvis man kan få dem til i virkeligheden at tage produktet ind, uden at sige, at det er os, der har bedt dem om det, så vil det være effektivt? Det vil være meget effektivt. Fordi du laver ligesom sådan en trojansk hest. Altså, folk ved ikke, det er reklame, hvis en eller anden skriver på Facebook, eller altid optræder med den. Hvis nu man fik en eller anden yngre filmstjerne til altid har sådan en i hånden til en filmpremiere, så tænker folk jo ikke, det har han eller hun nok fået penge for. Men det har de nogle gange. Så det er smart? Det er rigtig smart. Henrik Byager, tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte. Skål. Skål. Okay, lad os lige opsummere. Vi skal altså have nogle kendiser til at bakke vores vand op, og hvis de kan gøre det på en måde, hvor det ikke ligner reklame, så er det optimalt. Og hvem bedre end de danske kendisbloggere? Altså dem, der hele tiden skriver om produkter og alt muligt med deres hunde. Blogs er et af tidens stærkeste sociale medier. Nogle bloggere har omkring 1 million visninger om måneden og mere end 100.000 besøgende. Det er mere end landets største modemagasiner har i oplag. Tilsammen. Mange kendte som Linse Kessler, Celine, Frederik Fetterlein og Kira Eggers har deres egen blog. Det samme har Masha Wang og Jackie Navarro. Kendiserne bruger bloggen til at fortælle om deres hverdag, men ofte har siderne også en kommerciel vinkel, hvor der bliver anbefalet en frygtelig masse produkter og virksomheder. Dem vil vi gerne have fingrene i, fordi hvis de skriver om kejservand, så vil det altså være virkelig godt for vores vand. Og det vil være skjult reklame, og det kan vi godt lide. Det elsker vi på Absurdistan. Derfor så besluttede vi os for at ringe til 2 af de største bloggere i Danmark. Så prøver vi at ringe til Masha Wang. Så ser vi, hvad hun siger til kejservand. Det er Masha. Goddag, Masha. Du taler med Kasper Kejser fra Kejservand. Ja. Og vi har fulgt lidt med på din blog for nylig, og kan rigtig godt lide din stil. Okay. Og synes, det passer meget godt med vores produkt. Og så vil vi høre, om det måske var muligt at lave et form for samarbejde, hvor du måske skrev et lille indlæg om vores vand. Ja. Der er ikke nogen som helst produkter på min blog, der ikke er betalt for at være der. Nej. Okay. Så hver gang jeg nævner noget, så er det fordi, at der er lavet en aftale med det. Det var faktisk præcis det, jeg håbede på, at vi kunne lave en lignende aftale. Ja, og ellers så plejer jeg eller modtage varer, men det er jo ikke sjovt at få så meget vand, tænker jeg. Nej, altså jeg synes, det lyder meget fornuftigt. Ved du, jeg sender dig lige en mail så. Alle tider. Ha' en god eftermiddag. Ja, i lige måde. Hej. Okay, det gik virkelig nemt. Det var ret fedt. Det var det. Jeg er også overrasket over, hvor billigt det er. Ja, altså når man tænker på, at de 2 blogs tilsammen har i omegnen af 1 million sidevisninger om måneden, så er det sgu ret optur. Det er fremragende. Og det resulterer selvfølgelig i 2 indlæg. Lad os lige prøve at se dem. Okay. Fedt. Jackies indlæg er oppe. Sådan. Kejservand er mit bedste skønhedstip. Det er eddermame god reklame. Hun har sindssygt mange skønhedstip. Vores vand er det bedste skønhedstip. Og hun er virkelig lækker. Ja, fuck, mand. Der er altså ikke det, kejservand ikke kan gøre. Der er gode billeder. Det er super god reklame. Jeg vil gerne dele mit skønhedstip kejservand med jer. Det er det bedste skønhedstip, jeg kan give både mænd og kvinder. Okay. Og så er flasken 100% kemikaliefri og nedbrydelig på cirka 60 dage i naturen. Det er jo perfekt. Det er perfekt. Det her lækre, velsmagende vand kommer fra smeltet is fra Nordpolen. Lyder det ikke fornemt? Hvad skriver hun her? Okay, nede i bunden, der står der med helt småt. Sponsoreret indlæg, men kommer fra mit eget hjerte. Vi har et kæmpe indlæg, og så helt nede. Helt nede med småt og gennemsigtig skrift faktisk. Sponsoreret indlæg, men kommer fra mit eget hjerte. Hvis nogen skulle være i tvivl. Jackie bakker os op. Lad os gå ind og se Mashas side. Sådan. Jomfruelige dråber. Nicolas
Nicolas Chiesa, racerkøren, elsker kildevand, og jeg nåede kun lige med held selv at drikke en af disse, inden han havde hapset den. Det er fantastisk reklame. Hun har også lavet en quiz. Hvor lang tid tager det, før en kejserflaske er nedbrudt i naturen? Så kan man vælge 2 måneder, 6 måneder eller et år. Vi kender jo svaret. 2 måneder. 2 måneder. Klik. Og vote. Og det fede ved den her quiz, det er jo, at man kan se det rigtige svar på quizzen, hvis man trykker her. Gad hvor man så kommer hen. Ej, vores hjemmeside. Det fede ved Masjas side, det er, at der overhovedet ikke står noget. Ja. Altså, at det virker bare som om, at hun har fundet den her kejservand selv. Ja. Okay, det er sindssygt god reklame, det her. Perfekt. Det bliver ikke bedre. Det er jo fantastisk. Jackie Navarro, Masja Wang, Nicolas Chiesa, de bakker alle op om kejservand. Brandingen er på plads. det skal fejres med en rød løber. Gustav, filmen hedder Beautiful Creatures og handler om en masse smukke unge mennesker. Ja. Er det et ironisk statement, at du er dukket op? Ironisk? Er jeg dukket op? Du skal ikke have en bagfra os? Nej, okay. Hvem er det, du er? Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Jackie Navarro. Nå, og jeg kunne slet ikke kende dig med... Nej, jeg tænker på... du har fået... Laver du sjov? Både Gustav og Jackie Navarro er her i aften. Er du stolt over at være her? Hvis de er her, så er jeg meget stolt over at være her. Jeg må sige... Har du ikke fået lavet mindre bryster? Hold nu op. Hold nu op, det er jo en gammel sag. Glæder jeg til at komme ind og se Twilight? Det er ikke Twilight, men ja. Nå, det var bare... Okay, Lasse Spang Olsen. Må jeg ikke bare lige sige, jeg elsker dine stunts. Tak i lige måde. Jamen seriøst, alle de tests, du fik efter Finder Jakob-filmen, jeg fatter ikke, du overlevede. Bare snak videre. Okay. Ja, okay. Jeg skal ikke bruge mere. Der er fri bar derinde. Vil du gerne have den helt ind i munden på mig? Hvilken? Ja, hvad snakker vi om? Altså, hvad snakker vi om? jeg spørger dig. Ja, din mikrofon. Nå. Gustav. Der er altså ikke nogen rød løber efter filmen. Er der ikke nogen røde løber? Ikke efter filmen. Nej, men der var heller ikke fri bar, men altså sådan er livet, du ved ikke. Man kan ikke få det hele. Hvad skal du senere? Ja? Hvad skal du senere? Jeg skal ud og have det godt og sådan noget. Jeg tror, jeg skal på en bar eller sådan noget der. Var du med? Godt. Tilbage på sporet. Vi har altså brandingen af kejservand på plads. Jackie og Masja bakker op om projektet. Jeg synes, vi er klar til at præsentere kejservand for danskerne. Ja, det troede vi. Men så skete det her. Det er virkelig svært at balancere med. Altså, ja. Vi skulle også bestille kasser. Men det havde altså været en idé lige at bestille der, man kunne have dem i. Sådan der. Så er lige det sidste her. Tag den. Det er fint nok der. Sådan. Hvor er I på vej hen? Vi er bare ude for at sætte kejservand. Jeg har købt reklame på nettet og hos nogle bloggere. Vi laver... Har I det? Ja. Og fortæller de, at de er betalt og sponsoreret af jer? Nej, det er lige præcis det, der er finten. Ja, det er smart, men det er også lidt for smart, fordi det er faktisk ikke lovligt. Det tror jeg ikke, I kan, det der. Ja, men det er jo lige meget, så kommer de der bloggere så lidt i fedtefadet og sådan Nej, det er jo dem, der laver produktet og betaler for reklamen, der skal betale. Ikke? Du risikerer at få en bøde. Jeg synes, det skal lade være. Vi risikerer? Ja, det gør I. Det gør vi da ikke. Men altså, så længe I ikke har I solgt noget? Nej, vi har ikke solgt noget. Ikke nu? Nej. Jamen, det er fint, det er godt, fordi så længe I ikke har solgt noget, så tror jeg, I kan se, hvad går. Vi har talt med en branding-ekspert, der siger det modsatte. Altså, han siger, det er en rigtig god idé. Han siger, at det er sådan en trojansk hest, som man bare kommer lige igennem til alle forbrugerne. Hvis I sælger det her og modtager penge for det, så tror jeg simpelthen, I kan risikere at få en bøde. Hvem siger det? Jamen, det vil jeg tro, forbrugerombudsmanden vil bekræfte. Ja, altså det er min opfattelse er korrekt. Som jeres advokat, så vil jeg fraråde jer at gøre det her. Er det noget, du har snakket med DR om? Nej, det har fordi de har ikke sagt noget. Jeg bruger bare min fornuft. Det der, I er gang i, det skal I lade være med. Altså, det er lidt nederen. Det er skide smart, ikke? Men det er også lidt for smart. Jeg synes, det er hver gang nu, vi skal til at lave et eller andet. Ja, det var lidt en streg i regningen. Altså, vi bliver simpelthen nødt til at gå ind og snakke med forbrugerombudsmanden nu, hvis vi skal undgå en kæmpe bøde. Men det gælder vel ikke kun os? Hvad med alle de andre virksomheder, der markedsfører sig på den her måde? Det er fuldstændig lige meget. Nu skal vi bare redde os selv. Så lad os komme afsted.
Tina, tak fordi vi måtte komme. Det var så lidt. Vi er ejerne af Kaiservand, som du ser her. Ja. En stor koncern, men vi rendte ind i et problem. Okay. Vi har markedsført os på nogle blogs, og vores advokat har sagt til os, at det er skjult reklame, og det er åbenbart, ifølge en eller anden paragraf 4, skulle være noget ballade med. Okay. Nu vil vi bare lige dobbelttjekke med dig. Ja. Hvad er det, I har gjort? Altså, vi har kontaktet nogle bloggere, og så har vi betalt dem for at skrive rosen om vores produkt. Okay. Sådan lidt i det skjulte. Altså. Branding. Effektiv branding. Fremgik det ikke, at det var en reklame, eller at bloggeren fik penge for at gøre det? Nej, det var lidt det, der var ideen. Okay. Ja. Faktisk. Ja. Men så tror jeg må give jeres advokat ret i, at det er ikke lovligt. Hvorfor ikke det? Det er det, man kalder skjult reklame. Og når det er forbudt, så er det fordi, det er en eller anden form for vildledning, kan man kalde det for. Vi skal jo som forbrugere vide, om vi får et godt råd fra en kendis eller en ven, eller om vi bliver udsat for reklame. Men et godt råd kan jo sagtens være skjult reklame. Det kan det. Hvorfor må vi så ikke? Hvis der er nogen, der har modtaget betaling for at bringe et godt råd, så er det skjult reklame. Men vil du godt sige, at det er effektivt? Det er effektivt, det tvivler jeg ikke på. Men det er jo ikke en ægte anbefaling. Det er simpelthen derfor, det er forbudt. Altså man kan sige, at inde på den ene blog, der står der faktisk sponsoreret indlæg med gennemsigtig skrift, 5 cm under artiklen. Ja, men det skal stå tydeligt. Nu kender jeg jo ikke den blog der, men det lyder ikke, som om det står tydeligt. Hvad nu, hvis det står utydeligt? Ja, så er det ikke godt nok. Det er ikke godt nok, det skal stå tydeligt. Man kunne ikke bare lige sige undskyld, og så få lov alligevel. Så er det ikke sådan nej. Der er ikke. Det vil kræve, at der var en dispensationsadgang. Det er der ikke. Hvordan får man det? Jamen, det kan man ikke få. Kan man, uanset hvor lækkert det her produkt er, så kan man ikke få en dispensation til skjult reklame? Det kan man ikke. Ej, du gør det altså også svært. Ja, det gør jeg. Hvis vi så lige fjerner blogs, hvor kunne vi så ellers markedsføre skjult? Jamen, det kan I ikke, for I må ikke markedsføre jer skjult. Ja. Altså, det du gør lige nu, det skal du bare lige være klar over. Det er, at du piller vores brandingstrategi fuldstændig fra hinanden. Føler du, det er dit job som ombudsmand? Nu er jeg jo ikke ombudsmand, men ombudsmandens repræsentant. Nej, men I kommer jo her og spørger, hvad der er lovligt. Og jeg siger jer, at det, I har gjort, og det, der er jeres plan, det er ulovligt. Hvad er den højeste bøde, I har givet for skjult reklame? Jeg tror, det er omkring 60-80.000 kroner. Hold nu fast. Det er jo 3 månedslønninger på DR3. Det har vi ikke råd til. Nej. Det var lidt en mavepuster, det der. Det skal jeg da lige have lov at sige. Du har lige slået os, mens vi havde paraderne nede. Det er ulovligt. Ja. Jeg må sgu indrømme, jeg kan ikke længere overskue alle de konsekvenser ved det her fuck-up. Det er nu officielt. Kaiservand er lukket. Men jeg blev nødt til lige at nævne, alle de der virksomheder, der også markedsfører sig på den her måde, bør de så ikke også lukke? Det er faktisk en meget god pointe, fordi som Masha Wang siger... Der er ikke nogen som helst produkter på min blog, der ikke er betalt for at være der. Så er der kun én rigtig ting at gøre. Vi bliver nødt til at ringe til alle de andre virksomheder og give dem et heads-up. Det er det mindste, vi kan gøre. Jeg ringet til 6. Hallo? Hej, det er Jesper. Ja, hej, men det er Signe. Goddag, jeg ringer fra tv-programmet Absurdistan. Jeg har lige talt med din receptionist. Jeg ringer nemlig for at lige give et heads-up. Det er fordi, vi i vores tv-program, der har vi lavet et vandfirma, der hedder Kaiservand. Og så har vi fået nogle bloggere til at skrive om den mod betaling. Altså såkaldt skjult reklame. Og så kan jeg bare se, at I har gjort det samme. Og nu skal du høre, problemet er bare, at det er ulovligt, og forbrugerombudsmanden kommer frygteligt efter en, hvis man gør det. Så derfor så har vi valgt at lukke vores virksomhed ned. Og så vil jeg bare lige sige, at det er jo op til jer, om I vil gøre det samme. Men man risikerer altså en bøde mellem 60 og 80.000 kroner. Jamen, det er jo fordi, vi har haft sendt hende en t-shirt. Vi har ikke bedt hende om at gøre noget. Nå, I har ikke bedt hende om at gøre noget? Nej, det har ikke. Okay. Så tror jeg måske bare, at jeg har misforstået Masha, fordi at, vi har jo også lavet et langt samarbejde med Masha omkring vores Kaiservand. Og jeg tror måske, det er derfor, vi har fået fingrene i maskinen. Altså, vi er faktisk nødt til at lukke vores virksomhed. Simpelthen umuligt at følge med i, hvad der er regler rundt omkring. Ja. Så, men så er det godt, man har sådan nogen som os til lige at give en lille fantastisk reminder. Ja, jamen, det er en dagbog. Måske sådan, så det er jo ikke noget med det.
Så det er ikke noget med reklame eller sådan noget. Det er jo dagbogensbog derinde, så det har ikke noget med det at gøre. Så. Nå, okay. Jamen, så står I måske i en bedre situation, end vi gør. Det er, fordi vi havde betalt Jackie Navarro for at... Nå, ja. Det har jeg ikke. Du skal have tusind tak, men jeg satser dig ikke på at føre i klemme på noget, jeg ikke har haft indsigt. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg har ikke sponsoreret noget som helst, eller jeg kan ikke betale for noget overhovedet, så... Nej. Så... Ja. Jeg har ikke noget med det at gøre. Jeg har absolut intet købt. Det er hende, der har købt varer af mig. Ja. Jeg har købt toiletpapir af mig. Så det... Ja. Jeg har ikke bedt bloggerne om at gøre noget. De har selv lagt det op, de vil lægge op. Der er ikke nogen som helst produkter på min blog, der ikke er betalt for at være der. Godt. Hej. Lad mig gætte. En mere, der prøvede at frelægge sig ansvar. Ja, vi kommer ikke til at få lukket nogle virksomheder ned. Nej, der er vi bare mere large. Åbenbart. Vi har begået en fejl, så lukker vi virksomheden. Jamen, og det er det mest hæderlige at gøre i det her tilfælde. Vi skal hele tiden holde fast i, det er ikke Amasya, der gør noget lovligt. Det er virksomheden, der gør noget lovligt. Det er os, der har snydt forbrugerne. Ja. Og derfor så er det mindste, vi kan gøre, det er at lukke vores virksomhed. Jeg forstår ikke, at de andre virksomheder, der gør det, ikke er mand nok til ligesom at... Følge trop. Ja. De fleste, de vidste faktisk godt, at der var blevet skrevet om produkterne. De prøvede bare at bortforklare. Vi har bare sendt dem nogle produkter. Det var helt tilfældigt, at vi fik så rosende omtale. Ja. Det er sådan noget, ikke? Jo. Vi lukker Kaiservand, og så må vi håbe, der er nogle andre, der lukker de virksomheder. Ja. Ja, det lykkedes os desværre ikke at lancere Danmarks mest eksotiske vand i den her omgang. Men til gengæld så slap vi for et sagsanlæg, og det er nu engang altid det vigtigste på Absurdistan. Tusind tak for i aften.